Hey, jeg er i Chicago, og jeg er syg, så jeg er på sådan nogle pain relievers og sådan noget medicin her, der gør, at jeg kan udskyde min influenza. Og det er gået op for mig, at jeg har muligvis en af verdens mærkeligste jobs. Og hvor kan du så lave den her mand, siger du? Det er ved morgenmad, og planlægger program. Så er vi kommet ud til et stadion, Chicago fodboldting, hvor vi skal filme en intro. Og jeg havde sådan en rigtig dum idé om, at vi skal kravle ind i billedet for at linke det sammen med noget, vi laver hjemme hos mig. Og lige nu, når vi skal til at lave det, så gider jeg overhovedet ikke. Så synes jeg, det er en rigtig dårlig idé. Hvor, og vi kravler herfra? Det var måske lige langt nok. Vi er her nu, Christian. Chicago. Det er aften, hvor vi skal simpelthen synge sammen med nogen. Jeg fortæller her, hvor jeg går. Og jeg er jo i bolden og i hovedet. Nu står de andre og er i gang med at finde ud af, hvad vi skal gøre i den næste. Se der, de er ved at forberede det nu. Det er sådan, fjernsyn er. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Vil du komme på plads? Ja, selvfølgelig. Ser man kameraet? Jeg laver fjernsyn med hende her også. Han er boldtaget mig. Det tror jeg. Jeg er klar, at du kunne ødelægge min karriere fuldstændig, hvis min kone fik det ud. Jeg har verdens mest mærkelige arbejde. Hey. Godmorgen. Medicinen har gjort sit arbejde. Jeg fik ophældelsen i hus, og nu er jeg blevet rigtig syg. Og nej, lige kun de 8 timer en flyver, så er jeg hjemme. Det bliver en lang flyvetur. Peace out! Ej, prøv at høre. Og samtidig så er Chicago Murder Capital number one.